Jeg synes, at efterlønsliv, det er godt. Det må jeg sige. Man har en frihed til at rejse, når man vil. Oven i købet, så kan man rejse på de billige tidspunkter. Være hjemme, nyde hele sommeren, og sådan har det bliver rigtig dårligt vejr i november måned. Så kan man tage ud i verden et eller andet sted, hvor man har lyst til det. Jeg bruger banken i det liv, jeg har i dag, til at planlægge min pension i virkeligheden. Og det betyder rigtig, rigtig meget, at man har det der personlige forhold. Så jeg kan godt anbefale Ringkøbing Landbo Bank. Må vi også blive en del af dit liv? Ring 97 32 11 66 eller besøg os på landbobanken.dk.